Velkommen til Smart Shop 24/7 i Roager. Nu vil jeg gerne vise, hvordan sådan en ubemandet købmandsbutik den fungerer. Både hvordan du kommer ind i butikken, hvad der er inde i butikken, og hvordan du betaler og forlader butikken igen. Det er ikke særlig svært. Så følg mig, så skal jeg vise jer, hvordan det fungerer. Man kommer ind i butikken med en af to muligheder. Enten via vores app Smart Shop 24/7 eller via en nøglebrik. Herude i landbutikkerne, hvor vi oftest ligger med vores Smart Shop 24/7, der er nøglebrikken den mest anvendte, for det er meget simpelt. Alle kan finde ud af at lægge en nøglebrik på her, og døren åbner, og man kan gå indenfor. Når man så er kommet ind i en Smart Shop 24/7, så ser butikken ud som her. Det er en ganske almindelig købmandsbutik. Den er bare ubemandet. Vi har de samme varer, som du har i mindre købmandsbutikker ude i de små samfund. Her er det bare selvbetjening, også ved kassen. Nu går vi lidt rundt i butikken og handler lidt ind, sådan så I kan se, hvad det er for et sortiment, vi har. Jeg køber lidt lækkert til i aften, lidt forskelligt, sådan så I kan se det. I dag der har vi tilbud på Gestus småkager. Dem skal vi selvfølgelig have. Og her har vi så noget kolonial. Alt det hjertet kan begære. Der er pasta, olivenolie, der er alt. Her har vi dybfrost, et bredt sortiment af dybfrostvarer. Vi har frisk frugt og grønt på køl. Vi skal have sådan en gang tomater med her. Vi har pålæg, kød, ost, mejeri. Skal vi have noget med her? Vi er jo Roager, Sønderjylland, så jeg skal da selvfølgelig have en sardelpølse. Æg har jeg. Jeg tror også, jeg tager en ost med. Og som man vil opleve, så er vores priser købmandspriser. Det er at sammenligne, vores priser er at sammenligne med det, du finder i en sparebutik, en Min Købmand, en Dagligbrugs, Kvickly for den sags skyld. Det er ikke discountpriser, men det er så sandelig heller ikke kiosk- eller tankstationspriser. Det er købmandspriser. Mejeri, og så har vi drikkevarer på køl, 1,5 liter sodavand, øl, kolde hvidvin, rosé. Jeg tager mig lige en Cola Zero også. Mere dybfrost. Så hernede har vi saft og juice. Vi har vin. Chips. Personlig pleje. Rengøringsmidler. Så har vi kiks og kager. Kaffe. Marmelade. Og herover har vi frisk brød. Og her i Roager, der har vi lavet en aftale med den lokale bager i Skærbæk, om at han leverer hans friske brød, sådan så vi har bagerens friske brød liggende her. Og blandt selv slik og en lille slikafdeling, og så har vi kassen her. Og vi er jo en ubemandet butik, så man skal scanne varerne selv, nøjagtigt på samme måde, som du gør det i Netto, Føtex og hvor du ellers handler, hvor de har en scan-selv-kasse. Du tager dine varer, scanner dem, så er jeg handlet for 158 kroner og 30 øre. Så vil jeg betale, trykker på betal, finder mit kort frem, lægger mit kort på betalingsterminalen, og her der kan man vælge at få en bon tilsendt på sin e-mail. Går 30 sekunder, så er den på din e-mail, eller i mit tilfælde, jeg gider ikke have nogen bon med, trykker jeg bare nej tak, så er kassen klar til næste. Svært er det ikke at handle i en ubemandet butik. Og når man forlader butikken, så trykker man her,
og gå.